Klokken er nu hvad? 13:45. Og vi skal ned til byen. Nu sidder vi på Jovane. Nu sidder vi på Jovane Juice. Og, og der er team lige nu, men det er der ikke nogen, der ved. Så vi pirker faktisk lige nu. Vi har noget ting nu, og det er mor. Og de andre piger, de er ude at finde en bro, som de kan tage nogle mål af, som vi skal bruge til vores projekt. Det tager lang tid. Yeah. Vi er nede ved åen, hvor vi skal måle en bro til vores matematikprojekt. Okay, det ser godt ud i dag, Anne. Mål. Jeg er i gang. Okay. Nu har vi mål, og nu er vi på vej tilbage. Ja. Vi er på vej tilbage til broen nu. For at måle færdigt. Fordi vi åbenbart ikke kunne finde ud af at gøre alt det, vi skulle. Desværre. Så er vi fine. Vi kan overhovedet ikke finde ud af det. Nej. Det er lidt sad. Er der bror? Nej. Skolen lukker med et kvarter. Og vi er afsted. Vi er afsted. Ja. Strong as real. Ja. Working hard. Vi laver komité. 2 timer igen, og vi gider ikke mere. Nej. Vi mangler stadig en del, men vi skal nok nå det. Og Anna er her ikke. Hun tog hjem.